Jo, det er Timon. Big Freddy op. Lukaku. Vores nye single. Peng. Staten sætter penge i banken, mens virksomheder i udlandet køber olie til tanken. Nogle gange låner banken penge ud på til statvirksomhed og til Knud. Husholdning og virksomhed skal have skatten betalt, men de andre betaler lønnen, når man skal have malet. Penge, vi alle elsker penge. Penge, vi bruger penge til alt muligt. Og kører på den måde rundt i et kreds, der vil holde længe. Kontanthjælp ryger ud over disken, fordi nogen kan mærke pisk. Mens andre ikke fejler og på rejser krejler. Virksomheden modtager tilskud, så lyset ikke skal gå ud. Penge, vi alle elsker penge. Penge, vi bruger penge til alt muligt. Og kører på den måde rundt i et kreds, der vil holde længe. Ja. I maj de unge konfirmander vil feste. Papirerne kan få råd til heste. Bagerne maskiner vil købe, som smeden skal støbe. Men smeden har brug for kage, som bageren skal bage. Penge, vi alle elsker penge. Penge, vi bruger penge til alt. Vi kan købe på den måde, hvor de er færdige, der vil holde længe. Alle penge går ind og ud af bankmandens hænder, mens nogen regnskabet vender. Når prisen stiger for meget, kommer inflation, men de 2% holder pengene i rotation. Ja. Men hvis prisen falder og deflationen kommer, tror man den fortsat falder, og man vil ikke tømme sine lommer. Penge, vi alle elsker penge. Penge, vi bruger penge til alt muligt. Og kører på den måde rundt i kredsen, der vil holde længe. Ja, man. Like vores nye single på Facebook og YouTube og Twitter og Aske5 og det hele pisset, du. Ja. Det var så Big Freddy og Big Timon and Lukaku. Ja, 6.